Så man rigtig kommer i teateret, hva'? Hej. Og jeg har taget pæne tøj på i dag. Ej, hvad siger Velkommen til Drømmeekspressen. Træd nærmere, vi bider ikke. Kun en gang imellem. Se lige her i hele kataloget. Ja, du kan få lidt hår på hovedet. Eller blive en stjerne inden for musik. Ja, hvad kan ikke købes af i vores butik? Så velkommen til Drømmeekspressen. Vi leverer din drøm lige til adressen. Tænk, hvad det kunne blive til. Hos os kan du købe lige hvad du vil. Altså fra vores katalog lige her. Du kan ikke bare blive milliardær. Vi har de bedste her i branchen. Drømmeekspressen. Vi fik gå distancen. Lyder næsten for godt til at være sandt. Og vi tager både kort og kontant. De hænger som stjerner derude på den mørke himmel. Alle muligheder er åbne. Du må ikke blive svimmel. I drømmenes land, hvor alt kan ske. Lykken finder du snart. Følg min idé. Stol på mig nu. Jeg vil ikke lade din drøm gå i to. Men hvordan gør man så, tænker I? Trin 1. Anskaf dig drømmekataloget. Det kan købes i Kvickly eller et andet supermarked nær dig. Trin 2. Her i udvælger du din drøm. Hvor er det spændende! Trin 3. Din bestilling modtages, og vi finder den rette opfylder til dig.
Vores opfylder har mange års erfaring med netop at gøre din drøm til virkelighed. Trin 4. Du modtager et opkald, så snart din drøm er gået i opfyldelse. Men hov, siger du? Hvilke drømme kan man vælge? Jo, der står blandt meget andet. Drømmebad. Elgitar, ny telefon, og kan du ikke fløjte, kan du få dig en lektion, du kan blive Advokat. eller sanger, pilot. Du kan også få en kæreste, som ikke er idiot. Og har du altid drømt om en lille Lamborghini, eller stå med en barnbabe og drikke en martini, eller vil du have den helt store lønforhøjelse? Du kan tro, det bliver dyrt, det er vores fornøjelse. Har du altid drømt om en jul, hvor det sker alt, det kan vi klare. Og meget, meget mere. Tænk, hvad det kunne blive til. Hos os kan du købe lige hvad du vil. Vi kan alting og ingenting. Fra dagdrøm til dørtrin. De hænger som stjerner derude på den mørke himmel. Alle muligheder er åbne. Du må ikke blive slidt. I drømmenes land, hvor alt kan ske. Lykken finder nu snart, følg min idé. Stol på mig nu. Jeg vil ikke lade din drøm gå i to. Jeg vil ikke lade din drøm gå i to. Tak. Tusind tak. Altså. Hej. Hej. Du må være mig. Jeg hedder Alma. Du kan bare sætte dine ting, så kan vi lige finde et skrivebord til dig. Faktisk er der et ledigt skrivebord herover. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Sæt du dig bare over til Theodor. Og du skal ikke tage dig af lugten af håndsprit. Theo er bare lidt forsigtig med sygdomme og bakterier og den slags. Man vender sig til det. Måske. Velkommen til Morgenkvist. Jeg hedder Kasper. Det er Inga, og du kan tro, vi har hørt meget om dig. Ja, nu må vi jo se, om du har arvet din forældres opfyldergen. Synd, de ikke selv kunne være her til at oplære dig. Det var vel nok ærgerligt, var? Ja, det vil jeg helst ikke snakke om. Jeg er jo personligt imod det, de gjorde, som alle fornuftige mennesker vil mene. Eller hvad tænker du, Morgenkvist? Undskyld, frøken Morgenkvist. Jeg kan ikke lade være med at lægge mærke til, at din plante stikker hen på min halvdel af bordet. Vil de være søde at flytte den, så jeg kan koncentrere mig om mit arbejde? Hey venner, nu skal I altså være søde mod mig. Det er hendes første dag. Du skal ikke tage dig af, hvad de siger. Kasper og Inga har bare et indgroet behov for at provokere. Har I ikke nogen drømme, I skal ud og opfylde? Det er okay, jeg er vant til det. Måske du kan sætte mig lidt ind i, hvordan jeres system fungerer. Jeg kan nemlig ikke vente med at komme i gang. Jo, selvfølgelig. Ser du, som opfylder er der 3 niveauer af drømme. Niveau 1 er dem, der ikke kræver det store. Det kunne for eksempel være, at du altid har drømt om at stå på toppen af Eiffeltårnet. Eller du kunne drømme om en bedre skrivebordsmakker. Det mindes jeg ikke har set i kataloget. Er det under job og karriere? Eller måske møbler og interiør? Nå, Nej, okay. hvor kom jeg fra? Det var niveau 2, Alma, så det går ud fra de lidt mere krævende drømme. Det er nemlig helt korrekt. Det er her, du har drømme som en forfremmelse på jobbet, eller man kunne drømme om at stå på en scene. Det er dog standard, at man først rykker op til niveau 2 efter 6 måneder som opfylder. Men for særligt udfordret opfylder, kan der gå flere år, før man rykker op? Nå, okay. Hvor mange år har du så ventet på at stige rang? Og det sidste niveau, altså niveau 3, er meget komplicerede drømme.
Det handler om typisk mere abstrakte ting, såsom succes eller kærlighed. 2 ting, som Theodor aldrig vil opleve. Men hvordan fungerer det så med de her niveau 3-drømme? Det behøves vi slet ikke fokusere på allerede på første dag. Men det er altså her, hvor drømmen er specifikt designet til drømmeren. Det er for eksempel ikke alle, der har samme drømmejob. Ja, og hvis betalingen ikke kan gennemføres, men drømmen allerede er under udarbejdelse, så vil den blive sendt videre til vores naboafdeling, der har de såkaldte discount-drømme. Men er der mange, der ikke kan gennemføre betalingen? Flere end man skulle tro. De store drømme koster ikke bare spidsen af en jetjager, men hele den forbandede lufthavn. Ja, men med discountafdelingen går drømmene ikke til spilde. Ideen er, at du køber en anden persons drøm til en billigere pris. Enten er man heldig, eller også står man med et job, der slet ikke passer til en. Ja, jeg havde jo en kunde her i sidste uge, der havde en drøm om at blive surfinginstruktør. Kortet blev så afvist, og drømmen gik videre til en person med grusom vandskræk. Jamen, har I set noget så skønne væsener? Sikke en dejlig morgen. Nej, det her er Helga. Jamen altså, hvor er det dejligt endelig at møde dig. Hej, mit navn er Maj Morgenqvist. Jeg er lige startet som opfylder. Det ved jeg så kom godt, lille Maj. Ser du, jeg har arbejdet med dine forældre i mange år. Eller det var før. Det ved du jo godt. Ja, det vil jeg helst ikke snakke om. De var forrygende mennesker. Der var jo delte mening om det, ikke? Nå, men jeg er sikker på, at du bliver en fremragende opfylder, helt præcis som dine forældre. Og du hører det nok hele tiden, men igen, hvor ligner du bare din mor, og faktisk også din søde far. Gud, hvor skægt. Sig mig engang, frøken Helga. Har de da slet ikke en basal forståelse af genetik? Theodor, din spæksmær. Nej, ved du, hvad der er morsomt? Det er faktisk dine forældre, der i sin tid har oplært mig. Ja, nu sidder jeg godt nok i kundeservice, men der får man også lov til at tale hele dagen lang. Det er så sandelig også et af dine naturtalenter. Helga, hej. Vi skulle faktisk lige til at fortælle mig, hvordan systemet fungerer. Nå, alligevel. Jamen, man skulle tro, at dine forældre havde oplært dig fra barns ben af. Nej, de fortalte aldrig meget om deres arbejde. Men de kom jo altid så velforberedte, så jeg... Ja, men nu er jeg jo ikke mine forældre. Og vi er super glade for, at du er lige den, du er. Skal vi se at blive færdige med introduktionen? Vi mangler kun lige at se på, hvordan man håndterer drømmene. Okay. Theodor Blomqvist, må jeg lige låne din opmærksomhed i 2 minutter. Vi skal lige kigge på en abnorm stor udgift under posten. Håndsprit. Frank, det gør mig ked af det, men jeg har et behov for håndsprit. Og ifølge paragraf 77... Herre Blomqvist, jeg er revisor, ikke opfylder. Og din drøm om 6,4 liter håndsprit om ugen, ja, den holder altså ikke. Frank, din orke nok. Lad dog Theo sprit af. Det burde der være plads til i budgettet. Hej Helga. Jeg vidste ikke, du ville være her. Selvfølgelig er jeg da det. Det er Majs første dag. Gud, nu hvor du endelig er her, Frank. Det er lidt fjollet, men jeg har igen kommet til at låse mig selv ud af mit kontor. Og jeg har et telefonmøde her, 11:45. Vil du ikke være en skat og gå med mig og låse op? Jo, selvfølgelig. Jeg mener. Jo, jeg har vist lige 5 minutter. Godt, 11:45 så. Hej Frank, vi skulle faktisk lige til... Velkommen til mig, Morgenqvist. Ja. Vil du være flink lige at stoppe forbi chefens kontor senere, så vi lige kan få styr på alle dine oplysninger? Alma, kan godt vise dig vej. Eller du kender måske stedet godt nok i forvejen. Jeg kan se, du har været på besøg med herre på Morgenqvist flere gange. Hvor er det dog en trist sag. Men der ligger der ingen tvivl i, at du er den fødte opfylder. Nu ved jeg ikke, om jeg vil kalde det en trist sag, frøken Pil. De var jo ligesom selv udenom det. No offense, men det er også for det bedste, de ikke er her mere. Jeg savner i hvert fald ikke også nogle utilregnelige typer i firmaet. Jeg er helt enig med Kasper. Tænk, at det er lovligt for sådan nogle mennesker at sætte børn i verden. Du stopper I altså! Jeg er ikke kommet her for at få at vide, hvor skønne eller problematiske mine forældre de var. Jeg er kommet for at fylde drømme. Og det er det, jeg har tænkt mig at gøre. Nej, det er altså en niveau 3-drøm. Ja, hvad så? Var det noget, jeg sagde? Nej, Theodor. Hun køler af om lidt. Det er jeg sikker på. Ja. Hold op for en drama queen, hva'? Ja, jeg tjekker lige, hvad vores ulykkeforsikring den dækker.
Drømmefyren. 186 cm. Mørke krøller. Månedlig indkomst på 48.000 kroner. Hemmeligt talent for at holde drivhus. Klog. Atlet. Men hvor skal jeg lede? Har jeg jo ikke nogen. Bingo! Så er jeg i gang. Denne drøm kan jeg da sagtens klare. Jeg skal bare finde en dreng, der er cirka så høj og den ægte varer. Han skal løbe stærkt og være klog. Hvad med dig, der sidder der? Har du nogensinde læst en bog? Nå, det dur ikke. Nå, men han skal også have ambitioner og masser af tid til kærlighed. Og male, synge, springe højt, tjene millioner. Findes han i virkelighed? Projekt Drømmefyr, hvor er han nu? Jeg lider med lys og lygte. Perfekte match med et hjerte kul. Er du derude? Eller er du bare et rygte? Maj, fokuser. Han skal være en gentleman, fuld af charme, som holder hende i sine meget, meget, meget stærke arme. En, der holder, hvad han siger, og ikke kigger efter andre piger. Diver ned på 8. række. Hej! Ellers tak, du var lidt for bleg. Hvad med dig der på 4? Du er fin nok, men kunne godt ligne ham mere. Projekt Drømmefyr, hvor er han nu? Jeg leder med lys og lygte. Det perfekte match, mit hjerte er kul. Er du derude? Eller er du bare et rygte? Hvad har jeg rodet mig ud i? Jeg lod mit temperament styre mig igen. Hvad vil de dog sige, når jeg tomhændet vender hjem? Hvad gør jeg, hvis du ikke er derude? Jeg kan ikke bare lægge mig og tude. Jeg bliver nødt til at finde ham. Hvordan skal jeg nogensinde finde en klog atlet? Jeg kommer aldrig til at løse den opgave. Hey! Undskyld, jeg var lige et andet sted. Ja, på min store tog. Er du okay? Altså, ja. Jeg er måske bare kommet til at slå et større brød op, end hvad det er, jeg kan bage. Det er typisk mig. Er du sikker på, at du ikke har brug for hjælp? Hvad? Mig? Nej, ellers tak. Jeg skal nok gå nu. Eller nej, vent! Vil du række mig den der? Kender du tilfældigvis en fyr, der er sådan 186 cm, har mørke krøller, en månedlig indkomst på 48.000 kroner, og som har et hemmeligt talent for at holde drivhus? Nej. Det kan jeg ikke lige sige at gøre, nej. Nå, ja. Det tænkte jeg nok. Jamen, tak for hjælpen. Ja. Og undskyld. Hvem er du egentlig? Undskyld. Mit navn er Maj Morgenqvist. Sikke et flot navn. Jeg hedder Selma. Nå, hej. Hej. Ja, og jeg har lige startet som opfylder. Nå, hvor sjovt. Det er min lillesøster også. Nå, ej, hvor fedt. Hvilken afdeling er hun i? Konserves? Hvad? Ja, altså i Kvickly. Vent, du var Drømmeekspressen. Ja, nu må vi se, hvor længe det var. Hvad mener du med det? Ej, jeg tror bare ikke rigtigt, jeg dur til det. Det er jeg sikker på, at du gør.
Du skal bare tro på det. Jamen, det gjorde jeg også. Det var jo min drøm. Sagde hun lige drøm? Hey, du kommer lige med os en gang. Jeg gjorde slet ikke noget. Den undskyldning kan du godt gemme til dommeren. Ja, gem den til dommeren. Hey, det var altså ikke ham, der... Au, for helvede! Du der! Klokken er 14.08. Du er anholdt for vold mod tjenestefolk i aktion. Af særlig grov karakter. Hvad? Det var jo ikke mig, der gjorde noget. Det var faktisk ikke dem, der snakker om drømmen. Det var mig. Er du ikke morgenkvistens datter? Du skal ikke være herude. Smut hjem med dig. Ja, smut som med dig. Mor! Det var godt nok tæt på. Sig mig, er der ikke nogen, der har fortalt, at du for alt i verden ikke må tale højt om, du ved hvad, herude i beta-blokken? Jeg har jo betalt. Jeg har jo betalt. Når du kommer fra sådan en familie. Hvad skal det betyde? Der er bare ikke nogen herfra, der har drømt. I hvert fald ikke så længe jeg har boet her. Nå, hvorfor ikke? Det lyder da kedeligt. Se dig omkring. Ligner vi nogen, der har den slags penge? Vi har det fint med vores liv. Har trygt, og vi har ingen konflikter. Så hvad skal man så med drømme? Nu skal jeg fortælle dig en ting eller to. Ikke så højt, mig. Fuck, det klo. Men drømme er bare så store og vilde. Seriøst, mig. Ti nu stille. Hør, det går ikke. Vi kan ikke tale her. Forstå nu, at drømme kun er til besvær. Selma, kan du ikke mærke, du bliver pint? Stop, jeg har det fint. Tag min hånd og følg med. Drømme kan tage dig fra sted til sted. Nyd livet, før det er omme. Selma, det er ren magi at drømme. Tænk, jeg mødte en som dig. Tror du virkelig, ting kan ændres? Jeg tør næsten ikke håbe på den dag, hvor vi kan drømme uden at gemme os. Der er en verden derude, du ikke kender. Jeg har det fint her med mine venner. Vil du leve et liv fyldt med længsel? Mig, jeg vil ikke ende i fængsel. Hvor end vi kigger hen, er der en lukket dør. Hvorfor har I ikke gjort noget før? Fordi drømme fanger render efter os. Hvem er det? Det er din boss. Min boss? Tag min hånd Og følg med. Drømme kan tage dig fra sted til sted. Nyd livet, før det er omme. Tro mig, det er ren magi at drømme. Tænk, jeg mødte en som dig. Du tror virkelig, ting kan ændres. Jeg tør næsten ikke håbe på den dag, hvor vi kan drømme uden at gemme os. Så hvordan gør jeg egentlig? Jamen, luk øjnene og brug din fantasi. Hvad er det? Fanta, hvad for noget? Det er langt værre, end jeg troede. Så tænk på verden, som du vil have den, hvor alle kan drømme fri. Ja, lad dem, og de skal danse på gaden og grine. Nå, din drøm er godt nok fine. Jeg kan se dem nu i livets strømme. Nu kan jeg endelig drømme. Hvad sker der lige her? Jeg skulle bare lige til at sige, at nu kan jeg endelig drøne ned i Kvickly og have min søster efter arbejde. Nå, det var da godt nok sødt af dig, var. Totalt sødt. Vi havde hørt om noget uautoriseret drømmeri herude i området. Er det noget, I kender til? Nej, Maj, du har heller ikke... Nej, heller ikke her. Godt så. Så må I have en fortsat god dag. Det var godt nok tæt på. Kom, jeg tror, jeg har en idé. Kom. Jeg ved ikke, hvad hun bilder sig ind. Sådan at komme brassen ind i vores liv og sige, at vi ikke har det godt nok. Har vi det måske ikke meget godt? Jo, men det kunne være ret. Da. Kom nu lidt. Vi skal være taknemmelige for det, vi har.
Jo, selvfølgelig, men tror du nogensinde, de kommer igen? Selvfølgelig kommer de igen. De skulle bare have en lille snak med drømmepolitiet. Hej. Hvor i alverden har du været, din bøv? Vi har ventet, jeg ved ikke hvor længe. Hun havde simpelthen bare travlt med at få Gert og Solvej arresteret, fordi hun ikke kunne finde ud af at holde sin mund. Venner, det her er Maj Morgenqvist. Maj, det her er Vera. Morgenkvist. Det lyder da ret bekendt. Det er da et meget normalt navn. Maj. Hvad havde din søster så? April eller hvad? Agnes, opfør dig lige pænt. Maj, det her er min lille søster, Agnes. Det er hende, der arbejder i Kvickly. Jamen, er du så flyttet ind i samme boligblok som Selma og Agnes? Ja, for så er vi nemlig nye naboer. Og det kan jeg ikke sige. Jeg kommer fra Møntholmen. Ja, og så var jeg lige startet som opfylder for Drømmeekspressen, hvor jeg så stod ind i Selma ved uheld. Bare rolig, hun er god nok. Maj, det her er Petra. Hyggeligt at møde dig. En kvinde af få ord. Og det her... er Birk Petersen i egen høje person. Ja, 167 cm for at være helt præcis. Nå, men hvad laver en smuk, rig pige som dig dog herude i Væserblokken? Jeg tænker ikke bare, du kigger forbi for hyggens skyld. Jeg er faktisk på en alt for svær opgave, har jeg erfaret. Det er projekt Drømmefyr, men han er simpelthen umulig at finde. Nå, projekt Drømmefyr, siger du? Jamen, så er det jo kommet til det rette sted. Han står jo lige her. Hvor? Har du et hemmeligt talent for at holde drivhus? Hvad? Nej. Men altså, jeg kan godt få noget andet til at gro, hvis du forstår, hvad jeg mener. Petra, man mister appetitten. Ja, venner, Maj har faktisk fået en vildt god idé. Helt klart, Selma. Har I forresten fundet ud af, hvad I skal spise til aftensmad? Hindbær. Ja, nu slipper I for den omgang. Men tag det som en advarsel. Det går altså ikke næste gang. Okay. Hindbær, Vera. Altså hindbær. Jeg gik i panik, okay? Jeg synes, det var meget sødt, Vera. Jeg ved jo, hvor meget du elsker hindbær. Et hindbær er et herligt bær. Et jeg holder... Jeg synes, at vi skal vælte systemet. Nå. Okay, så. Drømmeland er lukket. Hejs jeres flag. Sig jer ikke tilbage. Sammen skal vi stå her. Sammen skal vi slås. Kæmpe for hvad der er ret. Har du spist søm? Det er jo dybt godnat, det her. Det kan man da ikke bare. Kan man? Så, kammerat. Så tror jeg, vi har set nok til dig. Så må du tilbage til Fru Nussestad og lade mine venner være. Kan du fatte det? Petra! Det var altså min idé at tage mig med hertil, så hun kunne opleve vores hverdag. Ja, og nu har hun set den. Så kan hun vel smutte tilbage til, hvor hun kom fra. Ja. Undskyld, jeg skal nok gå. Nej, Maj. Jeg tror altså, at Maj har en god plan. Har du ikke? Det tror jeg, men der findes jo heller ikke en guide til den slags. Super fedt initiativ. Helt klart. Du har sgu bedt i næsen, snuske. Men min far dræber mig nok, hvis jeg gør noget dumt igen. No offense. Jeg er enig med Birk. Ingen af os skal ud noget råd. Heller ikke dig, Selma. Det kan godt være en fra Drømmeekspressen slipper afsted med en advarsel. Men vi ryger sgu direkte i livstidsfængsel. Præcis. Og der kan man altså ikke få nogen hindbær. Træk vejret, snuske. Det var heller ikke min mening overhovedet. Du skal ikke komme her og prøve at manipulere de første halvnaive mennesker, du møder her i Beta-bloggen. Jeg er da ikke naiv. Nej, selvfølgelig ikke. Men jeg er sikker på, at der er mange fra Drømmeekspressen, som gerne vil hjælpe til. Det skal jeg se, før jeg tror på det. Kom, venner. Og så kender du aldrig, hvad han sagde til mig. Nej, hvad sagde han? Altså, Det kan jeg ikke snakke om lige nu. Nå. Jamen, Nej, ved du hvad? så respekterer jeg dine personlige grænser, og så snakker vi da bare ikke mere om det. Nej.
Ej, okay. Han kiggede på mig. Så kiggede på mig i øjnene. Nej, øjenkontakt med Frank. Ja, og så var det altså, han sagde... Ja. Gider du ikke lige flytte dig lidt? Jeg kan ikke komme forbi. Jeg følte mig så set. Ej, Karen, det lyder som noget direkte fra en romantisk novelle. Altså, Undskyld. På nuværende tidspunkt møder I ind tirsdag, torsdag og lørdag. Er det korrekt? Jo, det lyder rigtigt nok. Vi kan da også sagtens komme onsdag. Malø. Jeg kan også komme fredag aften. Vi kan ikke have, at det bliver for støvet. Vi har jo lukket fredag aften. Så det var da godt nok en dum idé. Jeg tænkte på, kunne I ikke fortælle mig lidt om jeres rutine og hvilke rengøringsartikler I gør brug af? Altså... Nej, ved I hvad? Kunne jeg ikke i stedet få dem til at udfylde dette skema så udførligt som muligt, tak? Og så må vi lige se på muligheden for, om I kan møde ind onsdag og fredag også. Men altså, om dagen. Og om der er plads til en månedlig hovedrengøring. Og så er vi måske også lige... Gud, Maj. Er du allerede tilbage? Du har vel ikke fundet drømmefyren allerede? Nej, hun er sgu da kommet med sin opsigelse. Ja, jeg er tilbage. Nej, jeg har ikke fundet drømmefyren, og nej, det er slet ikke derfor, jeg er her. Uanset hvad, er det dejligt at have dig tilbage. Ja, for vi var lige ved at diskutere om et rengøringsskema. Rettelse. Du var ved at diskutere, Theodor. Ja, personligt synes jeg jo, at der bliver gjort alt for lidt ved det, så jeg tænkte... Den tager vi lige senere. Okay. Maj, hvad har du på hjerte? Jo, altså, ser I. Jeg var ude og lede efter drømmefyren. Og det kan I nok godt forestille jer ikke gik super godt. Ja, jeg ledte efter ham i 3 uger, uden at finde en, der bare ligner. Og hvis ikke jeg kan finde ham, så kan ingen. Jeg tror, hvis du mener, hvis du ikke kan finde ham, så kan ingen. Ja. Hvad? Nej, det lyder forfærdeligt. Nå, hvor kom jeg fra? Jo, jeg var ude og lede efter drømmefyren, og ude i beta-blokken, der møder jeg en vildt sød pige, der hedder Selma. De næste ord, der kommer ud af deres mund, er forhåbentlig ikke, at denne Selma var involveret i officiel drømmeekspresforretning, uden at være autoriseret. Må hun da ikke det? Nej, det er kun autoriserede opfyldere, der må have med drømme at gøre. Ellers ved man ikke, hvad der kan ske. Den må de straks tage op med chefen, ja, så vi kan få situationen under kontrol. Ikke på hendes første opgave, da. Vi lader det blive mellem os den her gang. Desuden sker der ikke noget ved, at der kun er én enkelt person indblandet. Ikke? Jo. Eller det omkring. Deromkring. Er det bare mig, eller kan jeg også høre chefen komme løbende med en fyreseddel? Inga, du hører syner. Men har I nogensinde været i beta-blokken? Nej, sgu da. Jeg skal sgu aldrig ud i slummen. Jeg var der engang for, det må være snart 7 år siden. Den gang med uheldet. Ja, de mennesker, de er... Er de sødeste, jeg nogensinde har mødt. Det tvivler jeg stærkt på. Men prøv at forestille jer at leve et liv helt uden drømme. Et liv uden at drømme? Tør jeg næsten ikke tænke på. Det er jo det, vi er skabt til. Undersøgelser viser faktisk, at drømmen kan fremme trivslen på arbejdspladsen med op til 87%. Præcis. Og så prøv at tænke på, at dem i beta-blokken aldrig nogensinde har haft muligheden for at drømme. Og det kan jeg som opfylder, og som en, der elsker drømme mere end noget andet. Ikke bare stå og kigge på, uden at gøre noget ved det. De tror, de er helt alene om at vil ændre systemet, og derfor har de ikke mod på at gøre noget ved det. Det var vel nok ærgerligt, var. Så jeg tænkte, at hvis jeg nu kunne få nogen fra Drømmeekspressen med, Så vil de måske også have mod på at være med. nemlig, er I med mig? Aldrig i livet. Hvad får dig til at tro, at der er nogen af os her fra kontoret, der vil være med på din idiotiske idé? Der sker også garanteret det samme, der skete med dine forældre. Og jeg ved ikke mere andre, men jeg er meget glad for at leve. Du er til grin, hvis du tror, der er nogen af os, der vil være med. Jeg er på. Det, du pynser på, frøken Morgenkvist, det er strengt forbudt. Og det skal jeg ikke være del af. Og jeg råder dig til at stoppe det nu. Men det handler jo ikke kun om, at drømmen skal være tilgængelig for alle.
Hvorfor skal der også være begrænsninger på, sådan, hvad man kan drømme om? Theodor, er der for eksempel nogen autoriserede drømme om håndsprit? Drømme om håndsprit? Nej, det er der ikke. Lad os ændre på det. Så lav drømme om håndsprit. Det var genialt! Så er jeg også med. Sej, Theodor. Det kræver mod. Mod og mod. Hvem kan vi ellers få med? Altså, jeg kan da godt være med. Super. Hvad var det nu lige, du hed? I kan bare kalde mig Mulle. Fedt, Mulle. Jeg vil også være med, så. Jeg hedder Malle. Jamen, jo flere, jo bedre. Lad os gå over i discountdrømmen og se, om der er nogle flere, der vil være med. Så hvad har de tænkt sig på, ikke? Altså, det går bare sygt meget galt, ikke? Altså, helt... Jeg bliver træt i mit hoved, ikke? Altså, seriously. Og så siger han bare sådan, at det der... Ej, I må altså ikke gå uden os! Ja, hallo, vent lige. Venner, I skal lige høre det sjoveste. Hvor er de alle henne? Har jeg nu misset en ond med? Nej. Helga, der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Det lyder alvorligt. Hvad er der sket? Nej. Der er ikke sket noget. Det er bare... Ja, Hvad er der, Frank? Du ved, du kan sige alt til mig. Jeg kan faktisk godt finde ud af at lytte. der er noget inde i mig. Er du syg? Nej, jeg er ikke syg. Det er bare... Det er Connie og Karen nede i HR. Det spurgte efter dig. Jeg vidste, jeg havde glemt noget. Hvad vil de må nu, de sludre chatoller? Så må man hellere sætte en halv time af, og så får man ikke engang et ord indført. Men tak, Frank. Selv tak. Er der stadig en lille i den sag om drømmefyren? Nej, og vi er ved at have lidt travlt, hvis vi skal nå at have alle papirerne i orden. Det kan ikke være så svært at finde. Ja, din drømmefyr, han er jo ikke så svær at finde. Han sidder jo bare inde på revisorkontoret. Karen? Helga. Connie. Ja, så fik vi da også råbt alle op, hva'? Hvad var det, I ville bruge mig til? Frank sagde, I ville tale med mig. Det ved jeg ikke. Det må da have været en misforståelse. Hvorfor snakker du med Frank? Taler du for dig selv, eller HR, eller dig selv? Ja. Ja, nej. Har I set tiden? Ej, vi fik da også bare super travlt lige pludselig. Ikke, Karen? Jo, kom. Karen, kom. Kom så, Karen. Så I mig lige? Jeg er jo klar til de olympiske lege. Ja, paralympiske lege, Birk. Ej, jeg synes, det er så vildt sejt ud. Tak, Snuske. Du vil altid være min nummer 1 fan. Altså, jeg forstår bare ikke helt, hvordan det fungerer med krykker, men altså, det er sikkert meget imponerende. For 117. gang. Efter jeg har spændt fjederne fast på mine krykker, Ja, den del er jeg med på. Men er du nu sikker på, at det kan tolkes som en uautoriseret drøm? Ja, helt sikker. Skal vi ikke prøve stangspring nu? Ja, og det er derfor, mænd lever kortere tid end kvinder. Så jeg må ikke spørge, om jeg må prøve? Nej, Frida, du skal stoppe med at spørge, når du alligevel ved, du får et nej. Vi har ikke råd til at tage flere chancer. Hvad siger I så? Hvem er alle de mennesker? Ja, og hvordan laver de her? De kommer alle sammen fra Drømmeekspressen og er villige til at hjælpe os med at vælte systemet. Og jeg vidste bare, du kunne gøre det. Det er også rigtig flot, Maj. Men det ændrer ligesom ikke på noget. Hold nu op, Petra. Maj har tydeligvis lagt mange kræfter i det her, og også bevist, at hun tager sig alvorligt. Det er for farligt, Selma. Jeg vil ikke lade dig smide hele dit liv væk for en person, du knap nok kender. Det kan du ikke bestemme. Det er mit liv, og jeg er med, uanset om du ved det eller ej. Venner, tag lige en slapper. Lad os snakke om det. Ja, hvad tror du da, vi gør lige nu? Hold da op, en attitude, søs. Ej, undskyld, Birk. Det var altså ikke min mening. Undskyld, din godtaget. Hej, du må være Selma. Jeg hedder Alma. Hej, og hyggeligt at møde dig, og velkommen til Beta-bloggen. I skal altså ikke være bange for, at der sker noget. Frøken Selma, jeg er særdeles ikke bange for, at der sker noget. Men sig mig,
Har I da slet ingen form for rengøring eller hygiejne her i området? Dagens mand i skysovs. Mulle? Hvad laver du her? Og hvem er dine nye venner? For at være helt ærlig, så fulgte jeg vist ikke 100% med i samtalen, og nu står vi så lidt her. Nå, held ikke med det. Hils de gamle. I lige måde, André. Øj, hvor stinker! Hvad i verden har vi rodet ud i, Kasper? Jeg aner det ikke, Inga, men jeg vil hjem nu! Hold da kæft mig. Det må jeg nok sige. Sikke en flok, du har samlet. Men sig mig lige, hvordan er det, du kan koncentrere dig med så pæne kollegaer? Fokuser, Birk. Vi kan godt komme på noget sammen, hvis bare vi samarbejder. Er I med mig? Aldrig i livet. Hør her, Petra. Jeg ved godt, at det kan virke skræmmende. Men jeg lover dig, at jeg ikke vil lade dine venner komme noget til. Eller få dem i problemer. Jeg tager faldet for dem, hvis det ender derude. Okay, du har 1 chance. Fedt! Vent. Betyder det så, at vi andre også skal være med nu, eller? Ja! Samle jer her omkring. Lyt til disse ord. Godt nok er vi alle små, men sammen gør vi noget stort. Drømmeland er lukket. Hejs jeres flag. Se jer ikke tilbage. Sammen skal vi stå her, sammen skal vi slås. Kæmpe for hvad der er ret. Sammen er vi en her, sammen er på trods. Fremad vi er der snart. Drømmenes land, hvor alt kunne ske, men det er gået galt. Prøv lige at se. Stol på mig nu. Slut med drømme, der går i tu. Ned med systemet, de kan ikke stoppe os. Ned med systemet, vi er klar til at slås. Ned med systemet, de kan ikke stoppe os. Ned med systemet, vi er klar til at slås. Ned med systemet, de kan ikke stoppe os. Ned med systemet, vi er klar til at slås. Ned med systemet, de kan ikke stoppe os. Ned med systemet, vi er klar til at slås. Drømmeland er lukket. Hejs jeres flag. Se jer ikke tilbage.
Jeg sagde jo, det var en dum idé. Nu skal I gøre, hvad chefen siger. Stemple, scanne, signere og sortere. Sådan kan det gå, når man bryder regler. Sådan kan det gå. Gør, som jeg befaler. Hvor tror du skal hen? Jamen, jeg skal tisse. Ja, så skal du have tisset i pausen. Frank, vær nu sød. Nej, Alma. Det går ikke. Men Jeg er ked af det. Alma, sæt dig nu ned. har du godt hørt, at der har været oprør i Beta-blokken? Nej, det er rigtigt. Ja, jeg har hørt, at de har sat ild til 3 skraldebiler og lavet hærværk i Kvickly. De er ustyrlige. Nogen må gøre noget. Ja, bestemt. Nogen må gøre noget. Skal vi ikke tage en kop kaffe? Ej, er det rigtigt? Jamen, det undskylder vi da meget. Nej. Nej, men nu er det altså ikke muligt at returnere ham, når du har taget ham i brug. Ja. Nej, men ved du, hvad jeg tror? Nej. Nej, jeg tror, I har brug for lidt mere kvalitetstid, ja. Og jeg sidder med kataloget lige foran mig, og vi har en dejlig drømmerejse til Paris. Jamen, det lyder da dejligt. Ja. Jamen, så sender jeg det på mail til dig. Ja. Godt. Jamen, så ses vi. Ja. Hej. Ja, hej. Hej, Frank. Hej, Helga. Der er noget inde i mig. Det sagde du også tidligere. Er du sikker på, at du er okay? Ja, jeg er okay. Wow. Der er noget inde i mig. Mit hjerte, det banker kun for dig. Nej. Jeg troede lykken var gjort i regneark, men så mødte jeg dig. Det var så bizarrt. Altså, på en god måde. Jeg ved ikke, om du vil tro mig, når jeg siger, at Helga, du er min topskat. Dit lys i mørket viser mig vej, så jeg selv angiver min kærlighed til dig. Wow. Der er noget i mig. Mit hjerte banker kun for dig. Uendelig meget værd.
Du er mit aktiv, ingen andre, baby. Du er kvinden i mit liv. Jeg elsker dig, det er ikke op til debat. Helga søde, vil du snart i kirkeskat? Du må gerne sige, at jeg er kvej, men jeg selv angiver min kærlighed til dig. Der er noget i mig, mit hjerte det banker, banker, banker kun for dig. Og Frank dog, jeg ved ikke, jeg er tom for ord. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg ved det godt. Det var dumt. Det var bare, Hvis du bare vidste, hvad der gemte sig i mig. Jeg har holdt tilbage så mange dage i streg. Min store kærlighedserklæring med danser og kor. Men jeg kunne aldrig finde de rette ord. Nu lader jeg som om, at jeg er super sej. Så jeg selv angiver min kærlighed til dig. Var det virkelig så nemt efter al den tid? Jeg har fået mange nej fra HR. Du skulle bare vide. Jeg vil se verden med dig, Miami til Prag. Og jeg vil gerne hjælpe dig med arbejdsmarkedsbidrag. Hvor romantisk! Nu er sandheden ude. Vi stopper vores leg. Jeg er så lykkelig, at du ikke sagde nej. Så jeg selv angiver min kærlighed. Jeg selv angiver min kærlighed. Jeg selv angiver min kærlighed til dig. Undskyld, forstyrrer jeg? Jeg kan jo godt komme tilbage senere. Ej, nu har jeg da dræbt momentet, så kan jeg lige så godt høre jer ad. Ja, Alma. Bare gør det hurtigt. Ja, vi har jo resten af vores dage sammen. Det er rigtig min egen skat. Altså ikke som i skat, men du forstår. Gud, Alma, hvordan er det, du ser ud? Hvad er der dog sket? Ja, I har vel nok hørt om de der rebeller i beta-bloggen? Gud, ja. Connie fortalte godt, at I simpelthen har smidt nogen ud fra anden sal. Sig mig, hvad foregår der lige? Ej, det har vi altså ikke gjort. Altså, du og nogle andre? Er du en del af rebellerne? Det er da crazy. Jeg vil jo ikke ligefrem sige rebeller. Vi prøver bare på at rette op på den ulighed, der er i samfundet. Hvilken ulighed mener du? Ja, altså i forhold til drømmen. Dem i beta-bloggen har for eksempel aldrig drømt. Hvad? Det kan da ikke passe. Som jeg aldrig nogensinde. Det er desværre sandt, min egen. Men det er jo ikke, fordi de ikke må drømme. Det er bare et spørgsmål om økonomi. Tal. Typisk revisor. De kan ikke tænke på andet end tal.
Altså, nu findes der jo 3 slags revisorer. Dem, der er gode med tal, og dem, der ikke er. Nå, ja, hvor kom jeg fra? Vi har brug for al den hjælp, vi kan skaffe, hvis vi skal give alle muligheden for at drømme. Det lyder som en strålende idé. Det vil vi selvfølgelig gerne hjælpe med. Mit hjerte kan ikke bære, at nogen skal være derude og være helt drømmeløse. Ikke, Frank? Ikke, Frank! Jamen selvfølgelig, min honningprut. Okay, Alma, vi er med. Bare sig, hvad du har brug for, at vi gør. Trin 1, det er at få mig op af kulkælderen. Det er faktisk hende, der har startet det hele. Maj, det kunne jeg have sagt mig selv. Hun er bare noget helt særligt. Jamen super. Jeg går ud og ser, om jeg kan få nogle flere med. Vi ses senere. Hej Selma. Hvorfor sidder du og surmuler sådan? Det har måske noget at gøre med, at jeg endelig har fået nogle gode venner, og så med det samme totalt ødelagt deres liv, fordi jeg fik en dum idé. Den var da ikke dum. Og jeg tror nu, en idé er ret så dum, når den får en stor gruppe mennesker sætter i samfundstjeneste og giver dem pletter på straffeattesten. Jo, men det går galt en gang imellem. Min mor sagde altid, at det er lige meget, hvor mange gange man falder, så længe man rejser sig op igen. Men lige nu har jeg virkelig ikke lyst til at rejse mig op. Nogle gange så skal man bare blive liggende til, at det går over. Op med humøret, mig. Vi ligger bare en bedre plan næste gang. Næste gang? Det er slut, Selma. Vi er jo først lige startet. Jeg har fået jer rodet ud i alt for mange problemer. I er heldige, at det gik værre, end det gjorde. Vi kunne være endt i fængsel, Selma. Jamen, det gjorde vi ikke, så lad os udnytte. Er du rigtig klog? Jeg synes, at du skal nyde, at du kan vende tilbage til din trygge hverdag, før det er for sent. Men Maj, jeg vil ikke tilbage og kæmpe videre sammen med dig. Hvorfor er du så ivrig, Selma? Kan du ikke forstå, at du skal give op? Jeg kan ikke give op nu. Hvorfor ikke? Fordi, Maj. Fordi jeg har oplevet håb for første gang. Jeg vil ikke hjælpe mere. Jeg lovede Petra, at der skulle ske noget. Jeg skal ikke være så dum at prøve igen. Men det er det samme for Petra. Hun har også fået noget at tro på og noget at kæmpe for. Jeg ved ikke, om du kan forstå, hvor stort det her er for os, fordi du altid har været en del af at drømme. Det var aldrig en mulighed for os, og vi kan ikke vende om nu. Men det bliver I nødt til. Nej, det gør livet så tungt at kende den her følelse af håb, og så aktivt vende den i ryggen. Jeg giver ikke op, og det må du heller ikke. Maj, du må ikke glemme målet, bare fordi det går galt her på halvvejen. Men hvad hvis det går galt igen? Men så går det galt. Men så har vi prøvet, og vi var sammen om det. Jeg ved ikke helt. Hvor kan I ikke gøre det selv? Jeg fejler tydeligvis i alt, hvad jeg Men gør. Maj, vi kan jo ikke gøre det uden dig. Du har tændt en gnist i mig. Men hvor den gnist, når jeg ser på dig? Du har vist en anden måde at leve på. Det er den største gave, man kan få. Du kan ikke bare stoppe nu. Lad os andre stå tilbage. Ikke endnu en drøm, der går i tur. Når vi har fået håb at smage. Du har tændt en gnist i os. Givet os håb og modet til at slås. For alt det, der betyder noget. Uden dig var det aldrig gå. Du kan ikke
dig mig. Vi laver alle fejl. Kom nu med. Vi skal samme vej. Nu skal vi afsted. Ser du op, ser du tusinde stjerner. Du skal ikke være i tvivl. Vi vil altid være der. Vi løfter dig op, når du ikke kan stå. Ser du op, ser du tusinde stjerner. Du skal ikke være i tvivl. Vi vil altid være der. Vi løfter dig op, når du ikke kan stå. Bær din byrde, hvis du ikke kan gå. Bær din byrde, hvis du ikke kan gå. Okay, jeg har en plan. Vi mødes foran hovedbygningen ved midnat. Er der ikke lidt beskidt i hovedbygningen? Det har jeg altså lige gjort rent. Ja, du har lige gjort rent der. Jeg finder et par handsker. Hov, du er da godt nok travlt. Undskyld, jeg skal bare virkelig finde et par handsker. Du kan da bare låne mine. Nå, jamen, er de... Hold da op. Bare rolig. De er lige været til kogevask. Til kogevask? Wow. Nå, jamen, jeg skal også ud og skrabe tykke med under skrivebordene. Fortsat god aften. Sikke en mand. Til kogevask. Og så burde det være den her nøgle her. Helga, min egen. Vil du have æren? Frank, det vil jeg da godt. Jeg har altså aldrig prøvet at bryde ind før. Ikke så højt, Helga. Undskyld altså. Det er bare så spændende. Min egen. Der er vist noget, jeg har misset. Okay, venner. Så skal vi bare lige snuse lidt rundt, uden nogen opdager det. Så får vi informationer, der kan bruges mod drømmefangeren. Ja, boss. Er vi nu helt sikre på, at der ikke er nogen? Bare så vi ikke bliver opdaget. Ja, Vera. Det er midt om natten. Alle er taget hjem. Faktisk er der altid en nattevagt, der går rundt her. Ja, men takket være Mulle kender vi hans rute. Ja. Han burde først være på kontoret om en halv times tid. Er vi nu sikre på det? Jo, altså, jeg har tit haft noget rengøring om natten, hvor vi næsten har fulgt det sad. Prøv lige at se den der deodorant. Ja, eller den her tandbørste. Sig mig boner, eller hvad? Hey venner, vi er her ikke for at dømme vores egen chef. Vi er her for at bryde ind på hendes kontor og vælte firmaet. Fortsæt bare. Venner, prøv lige at se. Øj, hvad har du fundet, Vera? Tror I, hun vil forbyde hindbær? Nej, Vera. Lad os nu bare kigge videre, ikke også? Frank, kan vi lige få den her åbnet op sammen, min snuskemås? Ære og kollegaer, vil I være søde at gå ned for jeres offentlige fysiske affektion
Ja, det gør mig fysisk utilpas. Lev med det, Blomqvist. Maj, hvis vi bliver fyret for det her, så tilgiver jeg dig aldrig. Det gør I ikke. Vi bliver ikke opdaget. Hvad, Kasper? Er du en lille bangeboks? Maj, bange. Aldrig. Hey venner, dæmp lige stemme en gang. Overvej det at sidde på sådan en 5-stjernet kontor hver dag. Er det egentlig også sådan, jeres kontor ser ud? Ikke det, der ligner. Hvor er den bare flot! Sådan ønsker jeg mig min snuske. Vil du ikke tage den på mig? Ej, venner, det her det ser vildt vigtigt ud. Vera, vi prøver ligesom at koncentrere os herover. Tænk, at sådan en vigtig dame ikke formår at sætte sin ringbind i alfabetisk orden. Ja, eller tøj på toppen af sin skabe. Det er altså ikke mig, der gør rent herinde. Nej, det må være Melle. Er der nogen, der kommer for sent? Hvad? Nej, hvad mener du, Vera? Nå, det er bare fordi, jeg hørte nogle fodtrin ude på gangen, og så tænkte jeg måske, at der var en. Mulle, jeg troede, du sagde, at han først kommer om en halv time. Gem jer! Nu er den også. De må ændre skemaet. Gem jer så. Hvad laver I herinde i det mørkt aflukket lokale? Har jeg ikke fået fri nu? Ej, det må du altså undskylde. Det er også bare fordi, ser du, i morges kom jeg altså til at låse mig selv ud af mit kontor. Og ja, så måtte jeg jo finde en anden måde at komme ind på. Og så stødte jeg tilfældigvis ind i Frank her, som var så sød og så hjælpsom. Men han havde kommet til at låse sig selv ud af hans kontor, og præcis nøgen til mit kontor lå. Og ja, så skete det jo gang på gang, hvilket derfor vi er den her store gruppe mennesker, fordi vi tænkte at drømme. Jeg mener, bossen havde et par ekstra nøgler, så var det vel heldigt, at Frank stadig havde nøglerne til hendes kontor, så nu er vi her. Hold da op. Men jeg tror næsten ikke, det er sandt. Jamen, det er det da heller ikke, her. I kan bare kalde mig Louis. Det gør alle andre. Hvad hedder du det rigtigt? Altså, Louis. Okay, men vi er her faktisk, fordi vi er på en mission. En mission? Ej, hvor sejt. Tak. Essensen er sådan set at give alle muligheden for at drømme, fordi folk fra for eksempel beta-bloggen aldrig har drømt. Ej, hvad? Det er da totalt neden. Det gør jeg da bare. Jeg vil også hjælpe, hvis I kan bruge sådan som mig. Det var da godt nok lettere, end jeg havde regnet med. Ja, vi prøver at få drømmefangeren ned med nakken. Hvem? Ja, så. Det er, hvad vi kalder chefen af Drømmeekspressen. Det er lidt groft navn til sådan en flink dame, synes I ikke? Hvor er den halskede fra? Den lå bare der. Jeg skal nok tage den af. Meget vigtigt. Det er noget med chefen. Den driller med låsen, Frank. Værsgo. Ja, godt der ikke skete noget. Det var vist noget at komme med hendes mor. Altså, hvad mener du med, at hun er en flink dame? Det skulle da hendes skyld, at alle ikke kan få lov til at drømme. Ja, det er hende, der har skabt det her dysfunktionelle samfund. Det må jeg altså endelig ikke tro. Hun prøver bare at passe på os, ser I. Mor? Ja, Dagmar. Hvor skal du hen? Jeg skal bare ud og følge min drømme. Hvornår kommer du hjem igen? Jeg er hjemme, når du vågner, min pige. Vil du ikke godt synge for mig, inden du går? Jo, men så skal du også love at lægge dig til at sove bagefter. Det lover jeg. Men så skal det også være den om drømmene. Okay. De hænger som stjerner derude på den mørke himmel. Alle muligheder er åbne. Du må ikke blive svimmel. I drømmenes land, hvor alt kan ske. Lykken finder du snart. Følg din idé. Stol på mig nu. Jeg vil ikke lade din drøm gå i tu.
sig til ro nu. Nu er dagen slut, og verden sover. Læg dit trætte hoved på puden. Stjernerne lige over. For drømmen den lever, du er fri. Jeg ved du vil finde din egen melodi. Stol på mig nu. Jeg vil ikke lade din drøm gå i tur. Du må love mig aldrig at glemme, at drømmen er det dyrebareste, vi har. Lover du mig det? Nu vil jeg gå ud og følge min egen drøm. Sov sødt, mit barn. Mor? De hænger som stjerner derude på den mørke himmel. Alle muligheder er åbne. Du må ikke blive svimmel. I drømmenes land, hvor alt kan ske. Lykken finder du snart. Følg din idé. Stol på mig nu. Jeg vil ikke lade din drøm gå i tur. De hænger som stjerner derude på den mørke himmel. Alle muligheder er åbne. Jeg må ikke blive svimmel. I drømmenes land, hvor alt kan ske. Lykken finder jeg snart. Følg min idé. Jeg stoler på dig nu. Jeg vil ikke lade din drøm gå i tur. Jeg vil ikke lade din drøm gå i tur. Det var så sidste gang, hun så sin mor. Gik hendes drøm så nogensinde i opfyldelse? Nej, biluheld. Så kan I måske bedre forstå, hvorfor den halskade betyder så meget for hende. Ej, hvor skrækkeligt. Ja, bestemt. Men altså derfor, hun er så besat af drømmen? Ja, og hvorfor hun så gerne vil passe på folk. Altså, hvad mener du med at passe på folk? Hun har ingen idé om, hvordan vi lever ude i den virkelige verden. Nej, hun fratager folk retten til at drømme, som gør dem deprimerede og tomme i deres sind. Det er ikke at passe på folk, det er at gøre dem til skaller af sig selv. Det må I endelig ikke tro. Chefen går meget op i, hvad drømme betyder for folk. Hun lærte fra barnsben, at drømme er noget af det dyrebareste, vi har. Ja, og det kan man da roligt sige, hun har taget til sig. Hun blev selvfølgelig ramt af sin mors død, og forstod, at drømme kan være farlige, hvis man ikke ved, hvad man laver. Det er derfor hele firmaet opstod. Derfor der er medarbejdere, der går rundt og sikrer samfundet hver dag, og sørger for, at ingen skader sig selv eller andre. Det må I da kunne forstå. Jo, det prøver jeg også på. Men nu har min søster siddet i fængsel i 7 år. Og alt det, fordi vi en dag var ude at samle hindbær og kom til at snakke om at lave den her hindbærkatapult. Men det overhørte vores nabo, som sendte drømmepolitiet ud efter hende, og jeg har ikke set hende siden. Det gør altså ret ondt. Nu er ordet katapult jo også ret negativt lavet. Theodor, jeg forstår bare ikke, hvordan drømmefangerens tilsyneladende gode intentioner kan gå hen og blive så destruktive. Nogle gange så går tingene bare ikke på den måde, man har håbet på. Det var ligesom med dine forældre og mig. Hvad mener du? Det var derude i beta-blokken, der var en gruppe børn. Louis! Hvor mange gange har jeg ikke sagt, at du ikke skal snit dig for at lege med pendulet? Det er bare fordi, at jeg fangede dem her og gennembrudte i kontor, og så skyndte jeg mig at fange dem på fast gerning. Hvad? Hvad var
I? Maj. Har du ikke lært, at du ikke skal spilde dine talenter på at bryde ind og opfordre andre til at gå imod al lov og ret? Drømmefanger! Undskyld, frøken Skyggedal. Det kan ikke fortsætte sådan her. Det er jeg meget enig i, unge Morgenkvist. Mandskab til kontoret. Kode rød. Vi ved, hvad der sker med din mor, og hvorfor du har lavet det her alt overskyggende system. Hvad? Louis? Hvad har du fortalt dem? Ikke noget, chef. De har bare fundet halskæden. Og hvad er det, så I synes? Der er galt ved et samfund, hvor alle andre end lige præcis jeg kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Det er svært for mig at sige, men måske handler det ikke om at opføre sig ordentligt. Jeg har altså gjort præcis, som man skulle. Aldrig gjort en flue for træet. Aldrig haft bare en lille idé om at få mig en drøm. Jeg troede ikke, livet var mere end det. Og jeg havde det også fint. Men så ville skæbnen, at jeg mødte mig. Og siden den dag har mit liv været vendt på hovedet. Som om jeg har set en verden i farver for første gang. Jeg vil ikke gå tilbage til, hvordan det var før. Og jeg vil give den gave til alle i beta-blokken. Deres liv skal være mere end frygten for, hvad der sker, hvis man træder uden for boksen. Det kan jeg ikke tillade! Det vil jo sætte ild til alt og ødelægge verden, som vi kender den i dag. Men verden, som vi kender den i dag, fungerer ikke. Du må da vide, at det er umuligt, at hvad din mor ville ønske. Du har ikke idé om, hvad min mor ønskede! Har du aldrig selv haft en drøm, der ikke kunne købes for penge? Ja, for eksempel om håndsprit. Ja, eller om hindbær. Altså, nej, det har jeg ikke. Og selv hvis jeg havde, hvorfor skulle jeg så fortælle jer det? Du kan da ikke sige til mig, at du aldrig nogensinde bare har haft... Jeg vil ikke snakke om det. Det er da en farlig lille leg, jeg gang i, var. Frøken Skyggedal, jeg beder dig. Maj, det skuffer mig at se dig gå disse veje. Det er en trist tanke at skulle se dig rådne op i et fængsel sammen med denne gruppe kriminelle. Til mine venner. Og hvor våger I? Mine egne ansatte at gå imod mig. Specielt dig, Frank. Det var ikke vores idé. Nej, vi bliver altså praktisk talt tvunget. Ja, og mig... Du må ikke skyde skylden på dem. Det hele var min idé. Jeg tager det fulde ansvar. Maj Morgenkvist. Lad det ikke gå for dig, som det gjorde for dine forældre. Du er en begavet pige. Hvorfor vil du dog lade dig overtale til at tage faldet for det hele? Tænk også for dig selv. Du har kendt dem i hvad? 2 minutter. De udnytter dig, Maj. Kan du slet ikke se det? Du bliver nødt til at vælge side. Sæt dig selv forrest. Du får et valg. Vil du gå med de nye venner? Eller vil du komme og arbejde for mig? Arbejde for dig. Hvorfor skulle jeg det? Jeg kender sandheden om dine forældre. Ting, som ingen andre ved. Kun jeg. Og du har et klogt hoved, Maj. Som jeg ikke vil have, du spiller på tåbelige projekter. Du kan intet gøre, hvis du sidder og rådner op i et fængsel. Men med mig, så vil du kunne ændre verden og gøre den til et bedre og mere trygt sted. Gør du nu et klogt og fornuftigt valg, Maj, og gå med mig. Tænk ikke mere på de her mennesker. Du har så meget potentiale, Maj. Maj, gør nu ikke noget dumt. Hun kunne aldrig drømme om at gå med dig, din drømmefanger. Vel mig. Det sidste stykke tid har mit syn på verden ændret sig så ufattelig meget. Jeg kom ud af min lille ensomme boble, og verden, der lå på den anden side, har i lang tid været uretfærdigt behandlet. Og det måtte jeg gøre noget ved, og det vil jeg stadig kæmpe for. Men nogle gange må man vide, at man skal stoppe, mens lejen er god. Jeg vil ønske, at jeg kunne gøre mere, men jeg må kende sandheden. Ej, din forræder! Du har ødelagt alles liv, og så er du stinket og tænkt dig på dig på. Vil du lige bare forræde din egen røv? Du må have en god plan. Hun har en rigtig god plan, det er jeg sikker på. Jeg kan ikke rigtig. Frank, hvad? Agnes! Mit liv er slut!
Sikke et drama. Ja. Så du godt, at Helga var med? Ja. Det var Frank nu også. Tror du måske ikke, det var Helga, der tvang ham? Det kunne min Frank aldrig finde på. Hvad? Altså... Nu er det jo også... Nu er det jo også Helgas Frank. Hvad er det, du siger til mig? Ej, ikke igen! Op med humøret, venner. Jeg er sikker på, at mig snart kommer for os ud af alt det her rod. Frøken Selma, du må forstå, at løbet er kørt. Maj, jeg går over på fjendens side. Nej, I bliver nødt til at tro på mig. Sådan er mig ikke. Jeg ville ønske, at jeg kunne tro på dig. Men vi var der alle sammen. Ja, du så det selv. Hvordan hun vendte os ryggen. Og jeg tror, at mig har været igennem meget mere end mange andre på hendes alder. Okay, men det retfærdiggør da ikke hendes beslutning om at lade os i stikken, vel? Vi havde altså store forventninger til hende. Det er ikke mærkeligt, hun bukker under for sådan et stort pres. Jamen, selvom hun var presset, så ville hun aldrig gøre sådan noget. Det er jeg sikker på. Ikke? Uden at komme til mig først. Jeg er ikke sikker på, at nogen af os havde forudset, hvor galt det her ville gå. Jeg kunne godt have fortalt jer, at det ville gå galt. Hun skal nok få os ud herfra. Selma, hvornår forstår du, hun har forladt os? Vi har siddet der i flere dage. Hun kommer ikke at redde os. Vi kommer til at rådne op her, og alt det skal være mig. Jeg er helt enig med Kasper. Vi skulle aldrig nogensinde være gået med hende. Det var en tåbelig idé. Det var aldrig nogen tåbelig idé. Jo, den manglede måske nogle finjusteringer, men den kunne sagtens have fungeret. Men det gjorde den ikke, Selma. Det må du snart forstå. Du tror på mig. Gør du ikke, Alma? Helga. Birk. Hør her, Selma. Jeg tror, Maj har vist sig til ikke at være den person, du troede, hun var. Men vi er her stadig. Og vi går ingen steder. Vi bliver her ved den side. Hele vejen igennem. Ja, vi går også ingen steder. Ikke at vi kunne det, hvis vi havde lyst. Men det har vi heller ikke. Vi er her til at holde dig i hånden, når du får brug for det. Men du blev nødt til at indse, at mig ikke er den, du troede, hun var. Nej, I forstår det ikke. Jo, Selma, vi forstår dig. Du sårede. Maj har svigtet dig. Hun har svigtet os alle. Nej, jeg tror ikke på det. Nå, så har man arbejdet trofast ved chefens side i flere år, og så er man pludselig ikke spændende mere. Nej, så bliver man smidt ud, så snart der kommer en yngre model. Føj, og hvad har hun så tænkt sig, jeg skal nu gå og stirre dagen lang på de her og så har de ikke engang en uniform, der passer alt mit spildte hårde arbejde. Jeg var ellers så tæt på at få min idé om hindbær indført. Jeg er sikker på det. Hindbær? Og så sagde hun jo også altid, at jeg var den perfekte til jobbet, fordi jeg var frøken Pil, og jeg altid viste den rette vej. Det er sjovt. Det har folk også altid sagt til mig. Vera, sæt dig nu ned. Hvorfor har nogen sagt det til dig? Jo, altså fordi jeg hedder Pil til efternavn. Vent. Ellen? Hvor kender du mit navn fra? Kan du slet ikke huske mig? Du er min søster, som vi er familie. Et hindbær er et herligt bær. Et jeg holder meget kær. Et der står mit hjerte nær. Nogen er søde, andre er sur. Nogen bliver mus til en mystisk pyret. Jeg kan ikke lide rime på pyret. Hindbær, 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 bær. Hvis jeg var et, var det jeg ville være. Hvis du var et, var det også det du ville være. Hindbær, hindbær, der rytter rundt. Spiser du
jeg savnet dig. Eller, altså det har jeg jo egentlig ikke, men var det godt at have dig tilbage. Hvorfor mistede du egentlig hukommelsen? Det kan jeg ikke helt huske, men hvorfor sidder jeg så i fængsel her? Altså, har du ikke hørt, at der har været oprør ude i Beta-blokken? Jo, men det er da mange år siden. Det kan jeg godt huske. Var det ikke også deromkring, du startede i firmaet? Jo, det passer nok. Jeg kan ikke rigtig huske, at jeg startede her, men der var det her ene par. Morgenkvist hed de vist. Morgenkvist lyder da ret bekendt. Ja, det er jo Majs forældre. Nå, men de var så begyndt at opfylde børnene i Beta-blokkens drømme, fordi de synes, de var synd for dem, de aldrig kom til at drømme. Nej, hvor sødt. Ja, men nu var det jo ikke sådan, børnenes forældre havde det vel, skat. De mente, det var ondt at give dem håb om en fremtid, der slet ikke fandtes. Ja, og så startede det store oprør, som desværre kostede de søde og fylder livet. Kan I ikke se, hvad jeg mener? Maj har bare den samme lyst til at hjælpe andre, som hendes forældre havde. Jeg vidste, hendes hjerte var på det rette sted. Ja, men hvor godt endte det sidste gang? Jamen, Maj er jo ikke hendes forældre. Til på onsdag, så skulle det ikke være noget problem. Jeg får Frank til at se på det. Men Hov og mig. Ja. Kunne du ikke lige svinge forbi kaffemaskinen og hente mig et kop kaffe? 2 sukker og havremælk. Tak. Jo, selvfølgelig. Men inden jeg gør det, så tænkte jeg altså på noget. Og det er... Jo, altså, hvad hvis vi nu optimerede systemet således at vi... Optimere? Ja. Jamen, det er vi jo allerede i gang med. Vent. Er I? Ja. Så du for et par år siden begyndte vi at arbejde på en ny superchip, der skulle gøre, at det ikke længere var muligt for mennesket som art at drømme. Vi har allerede testet den af på Frøken Pil, da hun kommer til, men det virkede vist ikke så godt for. Hun mistede hele hukommelsen. Ej, altså, nu var der heller ikke særlig meget op i knolden på hende i forvejen, så måske det er derfor. Men her for et par uger siden nåede vi en milepæl inden for den nye teknologi. Og jeg tror snart, vi er klar til at teste den af igen. Men jeg tror ikke rigtigt, jeg forstår. Så lad mig forklare det, så du kan forstå. Du må forstå, der er ting, der ikke dur. Problemerne banker på. Man kan ikke bare bygge en mur. Nogen måtte jo gøre noget. Jeg tog sagen ind i egen hånd. Og jeg fandt en løsning og pakkede den fint ind i gavebånd. Ligesom ved Øde gutter. Det er det næste skridt. Superchip. Jeg er ikke bange for at blive beskidt. Superchip. Superchip. Men hvordan virker den? Et lille stykke teknologi, og drømmene censureres. Du er fri for din fantasi. Drømmesynapser elimineres. Fra højre side, den kreative del, lukker min teknologi. Ingen signaler, ustyrligt spil. Intet rod, kun hårdt og fred. Det er det næste skridt. Superchip. Jeg er
Hvor langt af? Hvornår tror I, at den er klar? Næste step er egentlig, at vi skal teste den af på mennesker igen. Men vi har haft lidt svært ved at finde frivillige. Ellers så er vi tæt på at være færdige. Det viser sig at være meget svært at finde frivillige. Specielt efter episoden med frøken Pil. Vi har lige akkurat så mange frivillige, som vi har giraffer. Det tror jeg måske godt, jeg kan hjælpe med. Med giraffer? Nå, frivillige, ja. Ja, altså hvad hvis vi nu tester det på min ven, rebellerne? Og det tror du, de vil gå frivilligt med til? Frivilligt? Ikke på vilkår, men hvad hvis vi nu gør det til en del af straffen? Så kunne de heller aldrig drømme om at gå imod systemet igen. Og så behøver du ikke at bruge ressourcer på, at de sidder og rådner op i en celle. Det er faktisk ikke nogen dårlig idé. Jeg kan lide det. Jeg sender bud efter dem med det samme. Send straks rebellerne op på mit kontor. Det kan kun gå for langsomt. Vil du teste på dem nu? Ja. Tid er en kostbar ressource. Den må vi endelig ikke spilde. Jeg skynder mig ud og henter min kittel. Jamen, synes du ikke bare sådan, vi skal vente lidt? Jeg har lige beskidte fingre fra mig. Jeg kan det selv. Jeg vil helst ikke have de rom, om ikke de spritter af først. Ej, Theodor, tag dig nu sammen. Er du aldrig blevet steret før, eller hvad? Hey, fingrene væk, mester. Nej. Kæreste. Selma, jeg var ikke glad for at se dig. Hvad laver du her? Selma, lad nu bare være. Hun er spild af tid. Ja, ligesom. Jeg prøver altså at få jer ud herfra. Okay, og hvorfor skulle vi stole på dig nu, hva'? Ja, efter alt det, du har ryddet os ud i. Så nu. I bliver bare nødt til at stole på, at jeg nok skal fikse alt det her. Ved du, hvad vi laver her? De nævnte vist noget om nogle chips. Ja, altså, jeg vil jo gerne vinde bossens tillid, for at jeg kunne få sluppet af fri. Så jeg foreslog, at vi skulle optimere systemet for at komme på hendes gode side. Og så nævnte hun den her chip, de arbejder på, der skal kunne deaktivere det sted i hjernen, der gør, at vi drømmer. Og så tænkte jeg, at hvis vi kunne få ud af cellen, så ville det også være nemmere at sætte jer fri. Så jeg foreslog, at hun skulle teste på jer, og så brugte hun til at ringe efter de andre. Nu er vi alle sammen inde på kontoret, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre med de. Vent, slow down mig. Du foreslog hvad? Ja, altså, at hun skulle teste på jer, men det var kun for at Hvem vil så være den første? Nej. Jamen, okay så. Så vælger jeg det bare. Nej, slip ikke. Hvad? Slip mig, Selma! Slip hende! Slip hende! Selma. Nej! Jeg gider ikke høre på alle dine dårlige undskyldninger. Jeg troede, vi var venner. Men det var ikke meningen. Det var ikke meningen, at hvad? Nej. Det var ikke meningen, at du skulle få os ud i alt det her. At du skulle få os alle sammen i fængsel. Du har lovet for mig. For os alle sammen. Og nu sidder min søster bundet fast og skal have sin hjerne ødelagt på grund af dig. Men ved du, hvad der gør mest ondt? Nej. Det skal jeg fortælle dig. Det, der gør allermest ondt, er, at selvom du blev ved med at gøre alting værre, og selvom alle mine venner holdt op med at tro på dig, så stod jeg og forsvarede dig. Fordi jeg inderst inde troede på vores venskab. Troede på, at du ikke ville svigte os. Men jeg tog fejl. Det var da dig, der ville have mig til at fortsætte, selvom jeg ikke ville gøre tingene værre, end de allerede var. Ja, jeg fik heddet op af kuldkælderen, fordi vi skulle gøre det her sammen. Selv hvis det går galt, så skrider man sgu da ikke bare på fjendens side, og lade de andre side sig selv i stykker. Du er det mest egoistiske menneske, jeg nogensinde har mødt. Og jeg vil ønske, at jeg ville løbe den anden vej gennem gang, vi først mødte hinanden. Selma, forstår du, jeg prøver at hjælpe. Nej, mig! Jeg gider ikke høre mere. Du har tændt en gnist i mig. En gnist, der ikke var før jeg mødte dig. Du har set mig for den jeg er. Det er uendelig meget
værd. Ser jeg rundt, ser jeg 1000 stjerner. Du skal ikke være i tvivl, jeg vil altid være der. Jeg løfter dig op, når du ikke kan stå. Bær din byrde, hvis du ikke kan gå. Undskyld, Selma. Du græder. Mig? Nej, det er bare allergier. Jo. Du græder. Gud gør jeg ej. Det er allergier, siger jeg jo. Det gør du altså. Det løber ud med vand. Din drøm. Hvad? Nu ved jeg, hvad du altid har drømt. Du drømmer om en familie. Du tager fejl. Nej, jeg gør ikke. Du drømmer om en familie. Det gør så lige meget. Det er ikke en del af kataloget, og det er ikke en lovlig drøm at handle på. Hvorfor må man ikke drømme om en familie? Hvad er der nu galt i det? Familie er jo noget, man er født med. Det kan man ikke bare ændre på. Der tager du altså fejl. Familie er ikke kun blod. Det er dem, der står ved din side, når alt går galt. Min familie er lige her. Jeg vil gøre alt for dem. Petra, din flødebolle. Men I må da forstå så vel som mig, hvor farlig drøm kan være i de forkerte hænder. Nej, dine forældre forstod ikke, at man ikke bare kan kaste om som en drømme. Det helt pludselig gik galt, og helvede brød løs i betonblokken med dem i centrum. Og min kære mor. Den største drøm, jeg nogensinde har mødt. Måtte jeg i sin drømme til den aften, hun aldrig været hjem. Den dag lovede jeg mig selv, at jeg ikke ville lade nogen komme til skade, hvis jeg kunne gøre noget ved det. Det var så der, at ideen om Drømmekspressen opstod. Et par køndige hænder og et fast udvalg af drømme. Det er sikkert, det virker. Jeg forstår dig godt. Jeg blev også bange, dengang jeg mistede mine forældre. Men det var ikke deres skyld. Eller drømmene, eller systemet. Det var systemet. Ja, Maj, det var det, jeg prøvede at fortælle dig før. Det var frøken Skyggedal, der udstod ordren, som startede oprøret. Det var ikke mig, der startede oprøret. Jeg fortalte bare forældrene om de mulige konsekvenser. Det var aldrig meningen, at det skulle tage overhold på den måde. Jeg tror på dig. Ting går bare galt en gang imellem. Og jeg er også virkelig ked af at høre, hvad der skete med din mor. Men du ved, hvor meget hun elsker at drømme. Især følelsen af at jage en drøm. Så måske er det forsøget værd. Kampen om at nå den højeste gren, selvom man risikerer at falde ned og slå sig. Men hvad så med dem, der bliver efterladt i andres knuste drømme? Skal de så bare acceptere, at deres mor eller en anden heller vil klatre op på højeste gren, end at være hos mig? Hvordan ville din mor have det, hvis hun var her den dag i dag? I en verden, hvor man får drømmene serveret på et sølvfad? Ja, altså, hvis man har råd til dem. Har du tænkt på det? Altså hun... Nej, jeg ved det jo godt. Jeg kan bare ikke se en anden måde at gøre det her på. Se dig omkring. Vi er en hel flok her, som gerne vil hjælpe dig. Ja, chef. Du ved, jeg altid vil støtte dig. Jeg vil også støtte dig, chef. Selvom du slettede min hukommelse, men det er glemt nu. Vi kan godt komme på noget sammen, det er jeg sikker på. Hvad siger du, boss?
Okay. Så gør vi det. Vi gjorde det. Men må jeg tænke at koncentrere den her nu? Men hvordan gør vi det så? Ja, altså, vi skal have opfyldt nogle drømme. Selma, hvad drømmer du om? Det ved jeg ikke. Efter alt det, vi har været igennem, tror jeg bare, jeg har indset, at jeg gerne vil hjælpe andre med at opfylde deres drømme. Ja, det er rigtigt. Men det er du tydeligvis allerede rigtig god til. Så skal du bare huske på ikke at opfylde deres drømme for dem. Men hjælpe dem på vej i stedet. Selvfølgelig. Jeg har da lært en ting eller to. Petra, hvad har du drømt om? Altså, det er også dumt. Ej, Petra, kom nu. Kom nu. Jeg har altid drømt om at være med i Kim Hvad? Det fangede jeg altså ikke. Jeg har altid drømt om at være med i et kæmpestort musicalnummer. Den har vi. Ja, lad os få alle de her ting ud, så vi kan være her. Ud med det, ud med det. Hej, tillykke. Tak. Tillykke med hvad? Og opfyldt din første drøm. Er du klar til den næste morgenkvist? Og musikken, I fortsætter bare det perfekte der, ja. Og så skal vi have nogle danser med. Ja. Og lys! Tænk, hvad det kunne blive til. Nu kan vi drømme lige, hvad vi vil. Alt fra håndsprit til at synge en sang. Er I klar? Nu går vi i gang. De hænger som stjerner derude på den mørke himmel. Alle muligheder er åbne. Må ikke blive svæve. I drømmenes land kan alt ske. Lykken den har vi nu. Prøv lige at se. Viste den der til. Alt det triste på har vi glemt. Ingen grund til at stoppe nu. Eller stå og se tilbage. Slut med HR, der slår vores drøm i tu. For vi har resten af vores sale. Ser vi op, ser vi tusinde stjerner. Vi skal ikke være i tvivl, de vil altid være der. De løfter os op, når vi ikke kan stå. Bærer vores byrde, hvis vi ikke kan gå. Hvad sker der her? Jeg troede, vi vidste alt, hvad der foregik på kontoret. Hvad har I lige gang i? Altså, kan I huske den der revolution? Om vi kan? Jamen, vi klarede den. Kan vi så ikke nå at være med? Jo, der er altså plads til 2 mere. Okay. Tag min hånd og følg med. Drømme kan tage dig fra sted til sted. Vi skal ned alligevel, der det er med. Det er virkelig ren magi at drømme. Tænk, jeg mødte en som dig. Vi fik virkelig tingene ændret. Nu er vi endelig kommet til den dag, hvor vi kan drømme uden at gemme os. Vi kan drømme om OL, eller spille klaver. Drømme om en familie og så meget mere. Hindbær, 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 bær, bær. Sen i kjole med fine hindbær. Vi kan drømme om alt du, ingen siger nej. Men den der skal kæmpe for drømmen er dig. Vi er ikke op, hvis det
to